Er du også træt af at stå op, mens du venter? Kæft, hvor er jeg træt af at stå op. Så sæt dig ned på sidelinjen, ligesom Bentner. Du er også træt af at stå på madrasserne. Så ring til bænkpresserne. Du behøver ikke længere lede. Vi har et perfekt sted at sidde. Stol er godt, sofa er fest. Skammel OK, men bænk er bedst. Bord er ikke til at sidde på. Hos bænkpresserne, du en bænk kan få. Bænke er smukke, bænke er skønne. Behagelige og bløde, helt uden høne. Du kan også vælge at sidde i et skab. Der har jeg været. Bænk er bedre. Det vil være dit tag. Er du også ved at være rigtig godt træt af vores motto? Så køb dog den bænk. Det er som at vinde i lotto. Stol er godt. Nej, nu! 2 sekunder. Skub til bænken.